Mit navn er Hadib Danjal, og jeg er motivations- og inspirationstaler. Jeg har valgt den her vej i livet, fordi jeg har fundet ud af, at jeg har en evne til at inspirere mennesker til at opnå deres egen storhed. Hvis du repræsenterer en virksomhed, som har en vision om at blive de bedste eller forblive de bedste inden for jeres felt, så kræver det en indsats både for lederne og for de ansatte. De skal alle sammen være på den samme bølgelængde som dig, og de skal alle sammen tro på den vision, som du besidder. Og jeg ved alt om, hvad det vil sige at have en vision og få den til at blive en realitet. I 2008 bliver den mest solgte musiker i Indien efter 12 års hårdt arbejde. Jeg arbejder som mentaltræner for professionelle atleter, som skal opnå resultater på allerhøjeste niveau. Jeg holder foredrag for virksomheder, organisationer og for uddannelsessteder. Jeg kan give jer den nødvendige fokus. Jeg kan give jer passionen, og jeg kan give jer den viden, der skal til, for at I kan opnå fremskridt, og I kan nå til det næste niveau. Både som virksomhed, organisation og bestemt også som menneske.